Det her, det er en S30W, den her nye GPS-drone. Monster, monster fede drone og meget, meget velflyvende. Desværre har jeg haft et uheld, så jeg har slået den ene motor ihjel indeni, så den skal skiftes. Man kan altså dræbe motor, hvis man er uheldig at ramme noget, når man flyver, så hvis der er et eller andet, der rammer på pæl, mens den spinner hurtigt rundt, jamen så kan det komme til at koste motor. Den ser sådan her ud, og den er faktisk forholdsvis nem at skifte. Man skal dog kunne håndtere sådan en her. Det er en loddekolbe, så hvis du aldrig har prøvet at lodde før, så vil jeg altså ikke anbefale, at du kaster dig ud i det. Men hvis du har en loddekolbe og har prøvet at lodde før, så skal du bare følge med i den her video, for det kommer til at handle om, hvordan man skifter motoren i sådan en S30W. Hvis du kommer med herover en gang, sådan der, så kommer vi herop, og så zoomer lidt ind, så vi kan se, hvad det er, at vi skruer i. Og jeg har givet den et lille stykke gul markat på den arm, hvor motoren er død. Og sammen med dronen, når man kører den, så følger der faktisk sådan en lille skruetrækker med, og den passer perfekt til, når man skal ind og reparere. Jeg plejer også at have sådan en lille æske, hvor jeg kommer skruerne ned i. Så jeg starter med at løsne propeldutten her i toppen. Der sidder sådan en lille bitte skrue, som løber igennem hele den her propeldut. Den ser sådan her ud. Og den ligger ned i bakken her. Den er en lille smule kortere end resten af de skruer, vi skal skrue i. Når dutten er af, så kan jeg tage propellen af. Og når propellen er af, så er jeg klar til at løsne ind til selve motoren. Vi skal nemlig have armen skilt ad. Heroppe i toppen sidder der herude forinde en lille skrue, som jeg løsner. Og når jeg løsner den, så kan jeg pille den ud. Sådan der ned med den. Og så skal jeg have dronen vendt om. Og så sidder der to skruer her. En skrue her og en skrue her. Og for at kunne komme til de her skruer lidt nemmere, så klikker jeg lige benet af, så jeg trykker lige ned på løsneren til benet, og så løsner jeg de fire skruer, der sidder her nedenunder. Sådan der. Og sådan der. Og så mangler lige de to skruer, der sidder op imellem i de to huller hernede. Sådan der. Jeg prøver at se, om jeg kan fiske skruerne med op. Der kan man med fordel lige lade sin skruetrækker ligge sammen med en magnet et stykke tid, og så kan man lige fiske skruerne op med den magnetpower, der er i skruetrækkeren. Sådan der. Op med alle skruerne. Så kan jeg vende dronen rundt igen, og fordi jeg lige har løsnet benet, så skal jeg så lige holde ved den. Så kan man pille motorkopperet af. Det sidder sådan et lille motorkopper her. Op med det. Når det er af, så kan jeg pille tandhjulet af. Sådan der. Goodie, så skal vi ind og have skiftet motor. Man kan lige se spidsen af tandhjulet på motoren sidder her, men man skal altså splittet armen ad for at kunne komme ind og skifte den. Så jeg skiller forsigtigt armen på dronen fra hinanden, og så sidder motoren i sådan en lille motorholder herinde. Så op med motorholderen, som også holder selve akslen til propellen. Sådan der. Man skal altså lige være ekstra opmærksom på, at der findes to forskellige slags motor. Der findes en B-motor og en A-motor. Og A-motorerne har sort og hvid ledning, og B-motorerne har som den her rød og blå ledning. Og hvis man har dræbt en B-motor, altså med rød og blå ledning, så er det altså nødvendigt at skifte til en anden B-motor. Man kan ikke bare komme en sort og hvid på. Man skal altså lige have en motor, der roterer den rigtige retning. Så skal jeg have motoren klippet ud af dronen. Så jeg kan lige pille den ud af motorholderen her først. Sådan der, og lægge motorholderen over med en lille kasse. Og vikle ledningerne en lille smule ud. Og når ledningen er viklet ud, så klipper jeg simpelthen motoren af. Sådan der. Og så tager jeg min reservemotor, som ligger her. Og reservemotoren, der klipper jeg lige ledningen til, så de er nogenlunde samme længde. Sådan der. Så afisolerer jeg lige ledningerne en lille bitte smule. Så man kan få lidt loddetind på. Få loddet en ny motor i. Det er vores loddekolb kommer ind i billedet. Så jeg skal afisolere selve ledningerne på dronen og ledningerne på motoren. Jeg afisolerer bare lige sådan et par millimeter. Og når ledninger er afisoleret, så kan jeg lige give dem et lille skud loddetind. Så jeg tager simpelthen min helt brandvarme loddekolbe. Og så giver jeg lige ledningerne ud på dronen et lille skud loddetind. Sådan der. Der skal altså lige være en lille smule tind på ledningen. Så ledningerne er fortindet, og det samme gør jeg nede på motoren. Sådan der, og sådan der. Så er der kommet loddetind på motorledningerne og loddetind på ledningerne ind til dronen. Så skal jeg bruge et lille stykke krympeflex, eller man kan bruge noget tape. Det skal i hvert fald være sådan, at de her ledninger ikke kan ligge og kortslutte. Så jeg tager lige et stykke krympeflex, jeg kører ned over motorledningen. Sådan der. Først på den blå, og så lodder jeg lige de to ledninger sammen.
Således, jeg holder bare din varme loddekolbe ned på de to fortændte ledninger. Og kører krympefleksen ind over, og det samme i den anden side. Krympefleksen ind over ledningen. Sådan der. Og varmer jeg lige tændt op på både drone og motorledningen. Så jeg skal lige holde det hele helt stille. Sådan der. Og lad det stive. Lad det køle af. Ind over med krympefleksen. Og så tager jeg sgu lige en lille lighter lige og varmer krympefleksen op. Så det er som det skal være. Man kan altså også bruge noget tape. Man kan også lave den ene lodning her på den blå ledning. Og lodning her på den røde ledning. Men jeg er nu vant til at bruge krympefleks. Så det tror jeg så også jeg fortsætter med. Så skal jeg faktisk ikke bruge loddekolt mere. Så det kan jeg godt stille lidt til side. Jeg skal have fat i motorholderen. Som ser sådan her ud. På med den. Og så skal jeg lige have rigget det hele til herinde. Så motoren, den skal ned i den lille vugge eller cradle, som er lavet til den hernede. Sådan der. Og sørg for, at ledningerne ligger, så de ikke bliver klemt, når jeg nu skruer det hele sammen igen. Aksen op igennem toppen af dronearmen. Og så burde man faktisk kunne klikke det hele lige så forsigtigt sammen igen. Sådan der. Så starter jeg en baglæns proces, hvor jeg lige skal have det hele skruet sammen igen. Så jeg skal lige have mine skruer ud, sådan der. Og den der en lille smule kortere, det er den der, der ligger lige lidt til side. Den skal jeg nemlig bruge op på propellen, selvom det ikke er sådan mega vigtigt. De kan faktisk bruges på kryds og tværs. Så jeg kommer skruerne i. Det er altså genialt, at der er den her skruetrækker med i æsken, når man får dronen. Fordi den passer lige præcis til, skruerne kan komme ind over det hele, sådan der. Så i med de to skruer, der sidder i armen hernede. Når jeg har dem i, så skal jeg have tandhjulet eller gearet trukket ned over akslen. Når der tandhjulet ned over akslen, så kan jeg komme motorkopperet eller gearkopperet på. Sådan der. Og når gearkopperet på, så kan jeg vende dronen om igen, og så montere de to skruer, som der sidder hernede. Skru, skru, skru. Og sådan der. De er lidt små skruer at arbejde med. Så skal jeg vende dronen om igen, og skruen på, som sidder herude i spidsen ude ved gearkopperet. Sådan der. Så skal jeg propellen på igen, sørge for, at den vender rigtigt. Og tjekke, at det hele spinder. Det gør det. Så skal jeg have dutten på igen i toppen, og skruen igennem dutten. Hov, nu var jeg lige ved at glemme en lille skive. Sådan der. Propellen på, og så skal jeg have den her lille skive, der ligger, den skal sidde mellem propellen og dutten. Det var jeg lige ved at glemme. Og dutten på. Skru fast. Ind igennem akslen. Sådan der. Og så lyder det rigtig lækkert igen. Lad os prøve at se, om vi kan få noget liv i den her S30W-drone. Tænd for dronen, tænd for senderen, gassen i det top, tilbage helt i bund. Og så skal jeg slå GPS'en fra, så vi kan tænde den herinde. Lad os se, om der kommer liv i den. Ja, det gjorde der. Så er den her S30W fuldstændig flyveklar. Sådan.